eftermiddag alle sammen, og velkommen til valgmøde. Jeg hedder Anja Laursen, og jeg er formand for DRO, og vil gerne sammen med FTF og LO, Bente, formand for FTF, sidder hernede, byde jer alle sammen velkommen til valgmøde, som vi har arrangeret velvidende, at folketingsvalget jo endnu ikke er udskrevet. Men ikke desto mindre, så er der ingen tvivl om, at lige netop sundhedsvæsenet, mange af os, der sidder her i dag, vores arbejdsplads på den ene eller på den anden måde, det er noget, der har vores allesammens interesse. Og så må man jo sige, alt andet lige, så var det et rigtig godt og heldigt tidspunkt, vi fik inviteret jer alle sammen til. Og vi ved, at I alle sammen, I kender dagsordenen for i dag, sammenhængende sundhedsvæsen er noget af det, der optager os rigtig meget. Og uden tvivl også det, at der nu er kommet et udspil til en sundhedsreform, uden tvivl noget af det, der så kom i fredags omkring flere hænder i sundhedsvæsenet, er ganske sikkert også noget af det, der optager os alle sammen. I, der står hernede i panelet, I er alle sammen blevet orienteret og inviteret om, at vi har tv på i aften. Ellers så vil jeg sige rigtig stort og hjertelig velkommen til alle jer, der har stillet jer til rådighed for at indgå i debat. Det glæder vi os meget til. Og så vil jeg egentlig overlade ordet til Niels, som har lovet at styre slagets gang i aften. Niels vil komme med en introduktion af dels, hvem Niels selv er, men også af kandidaterne til valget. Så stor velkommen til alle sammen, og tak fordi I kom indtil videre. Så glæder jeg mig til debatten. Tak for det. Til dagligt er jeg journalist og skriver blandt andet meget om sundhedsvæsenet. Vi har aftalt, at hver af de 8 personer her, politikere, får 3 minutter til lige at komme med et par indledende synspunkter. Og vi tager det simpelthen i alfabetisk rækkefølge, så vi starter med Charlotte Gren, som er byrådsmedlem for de konservative ude i Favrskov Kommune, og som faktisk arbejder her lige ved siden af. Hun er overlæge på akutafdelingen. 3 minutter fra nu, Charlotte. Jeg hedder som sagt Charlotte Gren, og jeg startede min politiske karriere for 20 år siden som medlem af Amtsrådet, og har siden da også siddet i Favrskov Byrådet, som jeg også gør nu, som Niels nævnte. Og det betyder, at jeg egentlig går ind til det her, synes jeg, med en ret bred politisk erfaring fra en hel del af de led, vi har. Og så oplever jeg sundhedsvæsenet hver dag på min egen krop, som ansat her i huset. Overskriften for mit politiske arbejde har altid været ordentlighed og mennesker først. Der er ikke nogen, der har bedt om at være syge, og derfor har de egentlig også ret til behandling. Og det leder mig egentlig over i, hvad betyder det så for sundhedspolitikken, og så vil jeg sige lidt om regeringens oplæg. Det er jo meget fair, at jeg skal starte som regeringens mindste parti, og op imod nogle andre længere fremme. Men jeg synes egentlig, der er meget godt at sige om regeringens oplæg, også selvom det har fået en måske lunken modtagelse nogle steder. Fordi helt grundlæggende bygger det jo på, som jeg startede med at sige, at alle har ret til behandling. Det bygger også på, at alle har ret til at have egen læge, så nogen kender ens sygdomshistorik, og så man ikke bare kastes rundt i systemet. Og det er jo egentlig det, som det her udspil helt grundlæggende vil udbygge. Det handler om, at kvaliteten skal være højere, og ikke mindst kvaliteten i primær sektor, og så skal der en helt anden sammenhæng til. For når man kender systemet som byrådsmedlem fra den kommunale side, som læge herindefra, så kan man godt se, at der er ikke altid lige meget sammenhæng, og det er der jo heller ikke. Det ved vi jo godt ude i akutmodtagelserne, at nogle gange så er sammenhængen bare ikke særlig stærk, hverken før eller efter patienten har været hos os. Så der er brug for det, og alt hvad der kan styrke det, kan man jo tage vældig positivt imod. Det er rigtig tydeligt, hvor stor en betydning primærsektor har for de patienter, vi får ind i akutafdelingen. Så der er slet ingen tvivl om, at den skal styrkes. Og i regeringens oplæg ligger der jo også op til, at der skal flere hænder til. Der skal mindre tvang, i hvert fald for de yngre læger. Og der skal faktisk også færre administrative enheder. Og så skal der være kvalitetskrav til den kommunale behandling, for det er også noget af det, der ikke findes i dag. Men der er der også nogle bekymringspunkter. Hvor er de ekstra ressourcer, som man vil lægge ind til at betale for flere læger, og til at betale for de flere sygeplejersker?
Så det er da nogle af de punkter, som man godt kunne være bekymret for. Jeg vil lægge vægt på, at det vi får ind, det er kvalitet. Fordi jeg kan da godt se, der løbes jo alt for stærkt, og dermed går stok på kompromis med kvaliteten. Det gør der også i vores afdeling. Så det er vigtigt, at vi får gjort noget ved din ressourcemangel, der er. Så mangler der også nogle ting i det her oplæg. Der mangler man at adressere, hvad med psykiatrien? Den har det heller ikke godt. Hvad med de handicapinstitutioner, som nogle kommuner skal overtage, måske endda nogle små kommuner? Det har vi før set. Og hvad med tandbehandlingen? Så kort sagt, så støtter jeg et bedre sundhedsvæsen. Jeg støtter flere ressourcer og bedre arbejdsvilkår. Hvor vi skal finde de penge, det har regeringen ikke præcist peget på. Det må vi jo finde ud af, om det er prioritering. En prioritering kunne jo være at nedlægge den helikopter, Venstre ønskede sig så brændende, som koster 100 sygeplejestillinger. Tak. Tak for det, Charlotte. Så går vi videre til Else Kajser, men vi bliver lidt i sundhedsvæsenet, fordi Else er sygeplejerske og har i mange år været formand for sygeplejerådet. Hun sidder nu i regionsrådet for Enhedslisten og er også folketingskandidat. Værsgo, Else. Men tak for indbydelsen. Og jeg vil komme ind på en 3-4 områder, som jeg synes er væsentlige, og så kan vi jo tage den videre diskussion i panel. Overordnet, der går Enhedslisten til valg på fællesskab, social tryghed, retten til arbejde og fælles velfærd. Men hvis jeg skal over på sundhedsvæsen, som vi ser det, så vil jeg sige, at vi har brug for mere tid, ressourcer på hospitalerne og ude i kommunerne. Vi har brug for bedre normeringer. Sidste års konflikt, han viste jo, hvordan nødberedskabet så ud, at det knap nok dækkede det daglige. Bedre normering vil også betyde mindre overarbejde og bedre arbejdsmiljø, og hermed fastholdelse af personalet. Det vil sikre rum til kvalitet i arbejde, hvad enten man er serviceassistent, sekretær, sygeplejerske, sosu eller læge. Men skal det lykkes, så er det nødvendigt, at vi får uddannet betydeligt flere. Og det forudsætter også, at der er tid til at sikre nogle gode uddannelsesvilkår hele vejen rundt. Hvis vi ikke sikrer ordentlige arbejdsvilkår, så vil vi se en udvikling, hvor det faglige niveau, udviklingen og forskning kommer til at hælde bagud. Og vi vil se folk, der forlader sundhedsvæsen. Det kan man læse i sygeplejersken blandt andet. De tilbagevendende effektivitetskrav, de må stoppes, uanset hvilken form de tager. Vi har set, hvad 2% effektiviteten de sidste 10-15 år har betydet i forhold til faglighed og arbejdsmiljø. Fakta er, at personalet er fundamentet i forhold til borgeren og patienten. Et andet spørgsmål, som er meget optaget af, det er lighed og ulighed i sundhed, forstået i bred forstand. Nogle siger, at uligheden den starter inden fødslen. Skoletandplejen de siger, at man kan se ulighedens ansigt, når børnene de åbner munden. Uligheden har mange ansigter. Der er ulighed i forhold til socialt udsatte, men der er også ulighed i forhold til vores psykisk syge. De dør betydeligt før, det gør de socialt udsatte også. Og der er ulighed i forhold til borgere, der er kortuddannet i forhold til højt uddannet. Men der er også ulighed i forhold til underprioriterede patientbrugere. Det tredje, jeg vil pege på, det er jo et sammenhængende og nært sundhedsvæsen. Det er jo rigtig dejligt at se partier overgå hinanden i forhold til lokale sundhedshuse. Enhedslisten, vi har de sidste 25 år peget på sundhedshuse for rammen mellem samarbejde og kommuner og praksiscenter. Men alt det her, det lader sig ikke gøre, hvis der ikke kommer flere penge i systemet. For Enhedslisten, der har vi sagt, at det faste årlige budget, det skal opskrives med 2 milliarder kroner til det somatiske og 1 milliard til psykiatrien, og så skal der noget til det kommunale område også. Og det er væsentligt. Plus, at vi også peger på en 2% årlig vækst i forhold til at følge demografien, flere alvorlige syge, flere nyfødte. Det er simpelthen nødvendigt, at vi får øget den samme vækst. Så selve, vil jeg sige, sundhedsreformen, den regner med, at vi kommer ind på i den videre debat. Men jeg synes, det er væsentligt, at vi får kigget på det her. Sundhedsreformen havde været unødvendig, hvis man havde fyldt de ting, som jeg blandt andet nævner ind i det, så behøvede man ikke at have taget en sundhedsreform. Man arbejder faktisk på noget af det, der bliver skrevet i regeringens oplæg. Og der er fornuftige takter i regeringens oplæg, men der er manglende demokrati, og manglende demokrati, der bliver erstattet af teknokrati. Det går ikke i forhold til, det tror jeg ikke vil understøtte et fremtidigt sundhedsvæsen. Og det er min store bekymring, men det kan vi vende tilbage til. Tak, Else.
Så går vi videre til Iben Jeppesen, og så bevæger vi os lidt ud af sundhedsvæsenet. Iben har ikke så lang en politisk karriere af gode grunde. Hun er kendt mærke i erhvervsøkonomi og arbejder nu på Jyllandsposten. Værsgo til dig. Tak skal du have. Jeg tænker, at mange af jer her godt kender det her med at være en ny job. Og sådan har det en lille smule i dag, fordi det er faktisk første gang, jeg er ude som folketingskandidat til en debat. Så jeg håber ikke, at I vil slagte mig helt ned under gulvbrædderne. Nej, du hører ikke af det. Jamen, det er jeg glad for. Ellers tænker jeg, at der er masser, der er til stede her, der kan yde god førstehjælp. Så det er det rigtige sted. Ja, tak. Men jeg er helt glad for at få lov til at starte min første debat her omkring sundhedsvæsenet. Fordi sundhedsvæsenet er noget, vi bruger rigtig mange penge på årligt. Vi bruger 160 milliarder kroner på sundhed i Danmark. Men det er der også en grund til, fordi det er faktisk nok en af de vigtigste grundpiller, vi overhovedet har i det demokratiske system. Og før alle fordommene tager over, så vil jeg gerne starte med at sige, at vi i Liberal Alliance ikke har nogen intention om at skære i det. Så det behøver i hvert fald ikke at komme derud. Det vi skal sikre som politikere, det er jo, at pengene bliver brugt allermest optimalt, når nu vi har afsat dem. At vi skaber nogle rigtig gode rammer, både for patienterne, men ikke mindst for de mennesker, som det er, der kommer i sundhedsvæsenet. Det er som sagt rigtig godt timet, at vi har fået den her sundhedsreform, der nu er blevet fremlagt fra regeringspartierne. Og der er flere rigtig gode ting i det. Det, jeg synes, der er allervigtigst at fremhæve, det er, at man flytter velfærd og omsorg tættere på borgerne. Det gør man med de her med nedlæggelse af regionerne og oprettelse af de her sundhedsfællesskaber og sundhedshuse ude tæt i kommunerne. Jeg er selv opvokset langt væk herfra, nemlig helt ude på Samsø, hvor man ikke lige kan køre til et stort sygehus. Og der er det altså vanvittigt vigtigt, at man har en nærhed i det sundhedsvæsen, man møder derude. Jeg har selv forældre, der er kronikere, og derfor oftest skal herover og tjekkes for diabetes osv. Så det betyder noget, at man flytter det her ud tæt på borgerne. Det gør også, at vi kan samle og styrke den faglige specialitet inde på de store sygehuse ved at fjerne de mindre behandlingskrævende patienter. Derudover er jeg rigtig glad for, at vi styrker patientrettighederne, fordi det er med til at give mere lighed i sundhed, uanset hvor du bor og hvor du kommer fra, at man udvider den her behandlingsgaranti, og at man også sørger for at hjælpe borgere, der måske har svært ved at opretholde eller kan man sige, tage fat om dem og få brugt dem, at man faktisk også hjælper dem. Til sidst så er jeg også rigtig glad for, at der bliver nævnt i den her sundhedsreform, at vi skal af med noget bureaukrati. Det er sådan, at Dansk Sygeplejeråd for et par år tilbage fik lavet en undersøgelse, der viser, at vi årligt bruger, at sygeplejerskerne årligt bruger, hvad der svarer til 2.500 fuldtidsstillinger på unødvendig bureaukrati. Det er altså varme hænder, der ryger væk fra hverdagen, og det er der behov for på nuværende tidspunkt. Derfor så skal vi fjerne unødig bureaukrati fra sundhedssystemet. Ja. Det synes jeg var en mægtig flot debut. Fortjener det ikke lidt klapsalver? Og jeg kan sige, at Iben holdt tiden, så det er ret godt gået. Vi går videre til næste Iben. Hun har lovet at holde indlægget på dansk. Hun kan ellers tale spansk. Det underviser hun i på Aarhus Universitet, eller Aarhus Hens Gymnasium, undskyld. Hun sidder i byrådet i Randers og har været folketingskandidat en række år, og nu er hun opstillet i Randers Kommune. Værsgo. Tak for det. Går jeg igennem? Ja, det gør jeg. Ja, men jeg hedder som sagt Iben Sønderup og er fra Socialdemokratiet, og for os der er det rigtig vigtigt, at vi har lighed i sundhed og nærhed for borgerne. Og det er det sådan helt rart at høre, at der er en række andre partier, der har ladet sig inspirere af de værdier, som vi har lagt til grund for vores sundhedsudspil. Vi kom jo med et sundhedsudspil sidste sommer, og vi er optaget af en række punkter, som jeg vil nævne nogle af nu. Vi ved, at der mangler tid. Der mangler tid til omsorg, og der mangler hænder i sundhedsvæsenet. Og det tager vi alvorligt i Socialdemokratiet, og derfor har vi blandt andet foreslået, at vi vil prøve at se, om vi kan få 1.000 ekstra sygeplejersker. Og de skal blandt andet bruges til at være på barselsgangene på de medicinske afsnit. Men jer, der sidder her i dag, I ved jo sikkert en helt lang række funktioner mere, som sygeplejersker også kan tage sig af.
Så synes vi også, at det kunne være en god idé, at man havde mulighed for at have lidt længere tid som indlagt på hospitalet. Fordi det er jo sådan i dag, at der bliver patienterne udskrevet til at blive raske. Og nogle gange så kunne man måske forebygge nogle genindlæggelser ved at lade dem blive lidt længere tid på hospitalet, så de faktisk var næsten raske, når man udskrev dem, eller helt raske måske endda. Så det er også noget af det, vi har foreslået. Vi synes, at det er vigtigt at have tillid til de ansatte i sundhedsvæsenet, og derfor synes vi, at der skal være mindre kontrol. Og så har vi foreslået en række konkrete ting, som vi synes, der skal være. Vi synes, at alle nybagte mødre skal have ret til 2 døgn på hospitalet, når de har født, og det gælder uanset om det er første gang, eller anden gang, eller tredje gang. Så synes vi, at det er vigtigt, at man har den tid, der er brug for at få det lille nye liv godt i gang, og få moren ordentligt, til at komme sig ordentligt over fødslen, før hun skal sendes ud i kulden. Hvor lang tid har jeg tilbage? 1 minut eller sådan noget? 1 minut. 1 halvt? Det var ikke meget. Nå. For Socialdemokratiet er det rigtig vigtigt, at vi har lokale folkevalgte til at afgøre lokale beslutninger på sundhedsområdet. Vi synes, at det betyder noget for borgerne, at de har en lokal politiker, de kan kontakte, hvis det er sådan, de har et problem eller har fået en eller anden dårlig oplevelse. Så synes vi, det er vigtigt. Og også, at det er lokale folkevalgte, der beslutter, hvordan tingene skal fordeles. Så vi går ind for at bevare regionerne og fortsat udvikle det gode arbejde, som regionerne allerede har lavet. Tak til Iben Sønderup. Så kommer vi til Karen Melchior, og hun er, skal jeg lige sige til dem, der ikke kan se, knap så høj, som hun ser ud til. Men hun er ret stor, fordi hun er opstillet både til folketingsvalget og til EU-parlamentsvalget og sidder i borgerrepræsentationen i København. Og når hun begynder at snakke, vi kunne høre, at hun ikke har så meget gang her i Jylland. Hun er jurist og arbejder i København og har orlov i øjeblikket til at føre valg. Værsgo. Jo, der er vist lys på. Jeg vil starte med at sige, at jeg blev opereret her den 11. december som rygpatient og har været med en diskusprolaps mellem S1 og L5, for det er der med rygger at gøre. Og jeg har været rygpatient igennem et par år, og der mærkede jeg egentlig, jamen, hvad er det for et sundhedssystem, som man bliver mødt af som patient? Fordi jeg er jurist og har arbejdet på kontor og sådan forholdsvis energisk og pågående og insisterende. Så derfor kunne jeg jo godt sådan holde øje med, at jeg fik det, jeg synes, at jeg havde brug for. Men mange gange der blev jeg spurgt, om jeg ikke havde en sundhedsforsikring. Fordi så kunne jeg jo lige have fået den der MR-scanning lidt før, eller jeg kunne lige være blevet set af en kirurg. Og det bekymrer mig, fordi hvad er det for et sundhedssystem, som vi har, hvor der er nogen, som betaler deres arbejdsgiver, eller deres fagforening, eller deres pensionsselskab, har en forsikring, som gør, at de får en behandling lige lidt før. Hvor mange er det så, som møder det sundhedsvæsen, som vi alle sammen møder, hvis ikke vi har den ekstra hjælp? Hvor mange er der så, som kan råbe op, når vi siger, at kvaliteten den er ikke kommet i orden? Derfor er det vigtigt for mig, at vi får fokus på lighed i sundhedsvæsenet, sådan så at vi alle sammen får den behandling, som vi har brug for. Jeg havde kontorarbejde, kunne derfor komme tilbage på kontoret og arbejde der, ganske vist i liggende stilling med tiden, men er nu opgående igen. Jeg blev udskrevet dagen efter. Det var sådan set udmærket, fordi jeg var opgående og mere eller mindre smertefri. Nu er jeg så ude i noget genoptræning hos kommunen og noget genoptræning hos en fysioterapeut, som jeg har gennem min praktiserende læge. Men der mangler den her sammenhæng, som både Socialdemokratiet og regeringspartierne har talt om. Men jeg tror ikke på, at den sammenhæng kommer af, at det skal være Christiansborg, som skal sidde og bestemme. Jeg tror, at den sammenhæng kommer af, at man ude lokalt taler mere sammen. Vi har koordinationsudvalg mellem kommunerne og regionerne, og dem skal vi bruge meget mere. Vi skal få folk til at tale sammen, og jeg tror ikke på, at ved at lave hele strukturen om, at vi får folk til at koordinere bedre og tænke bedre på patienterne. Sundhedshusene er en rigtig fin idé, og dem skal vi komme i gang med. Men vi behøver ikke at oprette 21 fællesskaber, som skal erstatte regionerne med professionaliserede bestyrelser, hvor håndplukkede organisationer får lov til at sidde, mens andre ikke gør.
det er fint, at man siger, at nu skal alle gravide have lov til at ligge 2 dage på hospitalet. Men hvad med alle de sygdomme og alle de patienter, som ikke er lige populære at kæmpe for? De bliver glemt. Derfor vil jeg gerne have, at det er dem, som ved noget om det, som får lov til at bestemme og sige, hvor er det, vi har brug for ressourcerne, i stedet for, at det er dem, der kan råbe højst, som får lov til at bestemme. Så derfor glæder jeg mig enormt meget til spørgsmålene fra jer, sådan så, at vi kan høre mere om, jamen, hvordan føles det ude hos jer, i stedet for, at vi sidder i en politisk boble og tror, at vi ved det hele. Tak skal I have. Tak til Karen Melchior fra Radikale Venstre. Så kommer vi tilbage til sundhedsvæsenet. Kirsten Normann Andersen fra SF er tidligere sygehjælper, eller det bliver man ved med resten af sit liv. Så har hun også været formand for FOA i Aarhus en række år, og sidder nu i Folketinget og har gjort det siden 2016, kom ind, da Jonas Dahl blev direktør for sygehuset i Randers. Værsgo, Kirsten Normann Andersen. Tak for det. Nu kunne man jo godt blive fristet til at bruge rigtig meget tid af sin indledning på at snakke om sundhedsreform, og vil da heller ikke sådan lige helt, I slipper heller ikke helt. Altså, vi nedlagde for år tilbage små sygehus, fordi den ældre patient skulle have bedre adgang til lige så gode tilbud som alle andre i forhold til det specialiserede sundhedsvæsen. Vi byggede 7 super sygehuse, og også huset, hvor der ikke var plads nok til alle. Og så specialiserede vi forskellige specialer, som i dag ligger på forskellige sygehuse, og ved den, der måske kommer til at fejle 2 ting på én gang. Og så manglede vi jo pludselig noget. Jeg synes egentlig, at reformen er en ren tilståelsessag for Løkke i forhold til de mange små sygehuse, som faktisk er nedlagt. Og jeg hilser bare, eller vi ved jo her i vores område, at hvis ikke det havde været for regionale politikere, jamen, så havde Silkeborg sygehus simpelthen ikke eksisteret i dag. Lad mig sige det med det samme. Kommunehospitaler og statshospitaler. Det bliver i hvert fald uden SF. Det vi gerne vil til gengæld i SF, det er at sørge for mere personale. Det har jeg sagt i 3 år, det kommer jeg til at sige hele valgkampen. Vi har brug for personale nok. Vi har brug for læger, som der også fremgår af reformen. Vi har også brug for flere sygeplejersker. Vi vil faktisk gerne ansætte eller have tiltrække 10.000 nye sygeplejersker og social- og sundhedsassistenter frem til 2025. Men vi vil også rigtig gerne have flere lægesekretærer og serviceassistenter, som kan være med, som kan være hjælpepersonale for personalet. Vi vil gerne arbejde med specialisering af regionerne, fordi det betyder noget. Altså styrke regionerne ved at lægge flere opgaver tilbage til regionerne. For eksempel den specialiserede socialpsykiatri, for eksempel misbrug, for eksempel genoptræning, hvor vi ved, at der også er behov for at gøre noget, og så kunne man faktisk også med fordel vælge at lægge miljø- og kollektiv trafik tilbage. Der skal penge nok til. Flere ældre betyder, at vi kommer til at mangle penge til sundhedsvæsenet, og det er vel i bund og grund det, som reformen handler om. Vi skal holde de ældre ude af sygehusene, hvor vi i virkeligheden i starten prøvede at skabe rum til de ældre, og så handler den her reform i høj grad om, at vi skal holde de ældre væk. Det vil vi ikke være med til. Vi vil hellere være med til at afsætte de nødvendige midler. Og så har jeg lyst til at sige, at ulighed i sundhed er for os også et vigtigt tema, som vi tror skal adresseres, og vi havde hellere brugt ressourcer på at se på, hvordan vi måske kunne reducere eksempelvis brugerbetaling på nogle af de områder, som vi ved plager rigtig mange mennesker. Det kan være tandlæger, fysioterapeuter, psykologer, og også den brugerbetaling, som sniger sig ind ad bagdøren i ældreplejen, og som er den her reform sandsynligvis vil blive til mere, blandt andet i forhold til psykiatriske patienter, end vi har været vant til. Skulle jeg også have sagt, at vi skulle ud med New Public Management, men jeg får nok en chance igen. Det får du. Tak til Kirsten Normann Andersen fra SF. Så kommer vi til Michael Aastrup Jensen fra Venstre. Han er foranværende i en meget tidlig alder. Han er foranværende borgmester i Randers. Han har også arbejdet nede i Salling, så der er nok nogen af jer, der har handlet med ham for 25 år siden. Ja. Han er nok mest kendt for at have siddet i Folketinget siden 2007. Blandt andet udenrigsordfører og udviklingsordfører for Venstre. Værsgo, Michael.
Tak for det. Og det er faktisk siden 2005, tiden går, at jeg har siddet i Folketinget, så det har jeg gjort i et par år. Og noget af det, som jeg synes er rigtig, rigtig vigtigt, det er jo selvfølgelig også at så se hele sundhedsreformsudspillet med østjyske briller. Fordi en ting er jo, at vi står med en landsdækkende problemstilling, der er til at tage at føle på. Tallene siger, at indtil 2030, der vil der cirka være 230.000 flere ældre i Danmark, og det er jo dejligt, vi lever længere og længere. Der er 60.000 af dem, der vil komme flere med kol, og der kommer cirka 200.000 flere med diabetes. Og det betyder altså, at der er flere og flere, der kommer til at være med kroniske sygdomme. Der er flere og flere, som på grund af, at de kommer op i en højere og højere alder, jamen så skal vi også have et sundhedsvæsen, der er klar til den udfordring. Og når jeg siger, at jeg synes, det er vigtigt at se det i forhold til østjyske briller, så synes jeg også godt, at vi skal tillade os at være ærlige i et lokale som det her. Og så sige, at noget af det, som jeg har fulgt fra min stol hjemme i Assentoft, det er jo, at hvis der er noget, der ikke har fungeret i Region Midtjylland, så er det jo sammenhængskraften. Fordi når man taler om, at de regionale politikere har sørget for dit og dat osv., osv., så er de regionale politikere jo også sørget for, at det har betydet om, hvor det var, de jo blev valgt. Underforstået, at fordi man i Vestjylland er bedre til at stemme personligt i forhold til regionsrådsvalgene, og dermed sørge for at få valgt nogle stærke regionspolitikere ind, så har vi i Østjylland ikke altid mærket til den kærlighed, som jeg synes, jeg kan mærke heroppe fra panelet, der åbenbart skulle være i forhold til det. Altså det er gentagende gange har det sygehus, jeg bor i nærheden af, været i livsfar. Gentagende gange. Og er stadigvæk i livsfar. I forhold til, om det skal være et akut sygehus, om børneafdelingen i Randers skal lukke eller ej. Hvorfor? Jo, fordi man åbenbart synes lokalpolitisk, at Danmarks 6. største by ikke skal have det her til fordel for en by, som er markant mindre end det. Der er ikke nogen faglige argumenter for det. Det er ene og alene sognerådspolitik i regionsrådet. Så bare før vi begynder sådan at lave den her kærlighedserklæring til, at alting fungerer bare perfekt, så vil jeg bare sige, at den kærlighedserklæring kan jeg ikke give. Og derfor synes jeg også, det er vigtigt at så prøve at gå ind og sige, hvad er det så, vi skal gøre i stedet for? Og der synes jeg, at de 21 sundhedsfællesskaber er en rigtig, rigtig god idé. Fordi der sikrer du nemlig, at vi får kommunerne sat i en central rolle, samtidig med, at også det med flere hænder udspillet, får vi også sikret de nødvendige sygeplejersker, de nødvendige læger osv. Og vi tror jo ikke på, at der går 1.000 sygeplejersker ledigt rundt i Aarhus og i Østjylland eller i Midtjylland for den her skyld, så vi vil skærpe dem ved at lave flere uddannelsespladser. Så det er noget af det, jeg vil komme ind på, og jeg glæder mig til jeres spørgsmål. Jeg tror, det bliver en rigtig, rigtig god debat. Tak for det. Du er hurtig. Så kommer vi til den sidste paneldeltager, Ole Revskov Andersen fra Dansk Folkeparti. Og dermed er vi kommet helt ud i Hampen, det sagde han selv. Han bor nemlig i Hampen i Ikast Kommune og sidder i regionsrådet i Region Midtjylland. Værsgo, Ole. Jamen, er den på? Ja, det var godt. Jamen, jeg hedder som sagt Ole Revskov Andersen, og jeg bor ude i Hampen. Det er noget, jeg er begyndt på for nylig, fordi jeg blev gift, og så skulle jeg have et nyt hus, hvor vi kunne bo sammen. Det kan man ikke så godt i en lille studielejlighed i Aarhus. Men jeg har læst ind i Aarhus hele min maskiningeniøruddannelse, og jeg har egentlig været politisk aktiv rigtig mange år, selvom jeg ser ung ud. Det startede allerede i år 2000, da jeg var 8 år gammel med euroen, hvor der ligesom kom nogle tanker frem i mit hoved om, det skulle jeg da ikke have. Og så har det udviklet sig hele vejen igennem der. Jeg har haft en politisk karriere, men ved siden 2012, så det er vel mit 7. år nu, jeg er gået ind i. I forhold til den her sundhedsreform, som nok bliver et helt stort tema i dag, så synes jeg, der er mange gode takter i det. Der er også nogle ting, der mangler at falde på plads, og det synes jeg, man skulle respektere i den offentlige debat, der er lige nu. For det bliver rigtig hurtigt sådan en skyttegravskrig, hvor enten er man helt for, eller så er man helt imod. Der mangler den her nuance og forhandlingsvillighed blandt mange af partierne. Og det håber jeg, vi kan være bedre til her i debatten i dag, end det er i nyhederne normalt. Ja, tak. Tak for det. Dermed er vi igennem den indledende runde, og nu bliver det så sådan, at I også får mulighed for at stille spørgsmål. Jeg har dog et par ting, som jeg brænder for, og nu har jeg fået lov til at styre mikrofonen, så kan jeg jo få fyret mine sager af først.